Sådan, Kuzo. Jeg er født klar. Drageplan! Ja! Bakugan, kom! Bakugan, kom! Den her forhindringsbane er... Mega fed, ikke? Vi krydrede den med lidt af os selv. Jeg ville nok bekymre mig mere om Nilius, hvis jeg var dig. Shuriken Hige! Dukker du dig? Typisk. Drago! Tak den! Gasbrænder ånde! Nu! Godt ramt, Drago! Nå ja, spamzoner! Ja! En sundhedsspam! Vent, Nilius! Jeg er næsten ved en bamzonen! Ja, og også mig! Ja. Forhåbentlig. Okay, ro på, Dan, dreng. Bare den ene fod foran den anden. Okay, jeg gør det. Jeg styrer. Ja, varmt, varmt. Glem ro på. Okay, hvad nu? Hvad nu? En kraftboostende styrkebam. En turbolynende hastighedsspam. En energiopladende sundhedsspam. Drago, jeg vælger hastighed. For tæt. Hey! Hvad? Seriøst? Hvad i alt? Hold op! Du er vist taberen, Dan. Og vi vinder. Jeg føler mig opladt. Få min vrede og føle. Tag den! Vent lige, Drago. Nu skal jeg bare på en eller anden måde over en meget dyb slugt. Okay, jeg har ikke mange muligheder. Gør det eller dø. Helst ikke dø. Ja! Hastighedsspam! Okay, turbolyn. Hey, se nu der. En styrkebam. Jeps, og den er min. Ja, ikke hvis jeg kommer først. Det kommer ikke til at ske, Kuzo. Hvad? Det er ikke fair! Jeg glemte vist at fortælle dig, at der er nogle fælder her. Haps. Endelig en storm på vej. Afsted!
Det er vist sandt, hvad man siger. 3 hoveder er bedre end et. Jeg er ked af, at vi tabte. Jeg svigtede dig. Nej, det var min skyld, at vi tabte. Det var mig, der svigtede dig, ven. Stop! I har begge svigtet hinanden. Men det var uanset en frygtløs kamp. Selv hvis det var en taberkamp. Udfordrer os når som helst. Velkommen til Drageklanen. Måske var det at slutte sig til dem her ikke nogen god idé. Dan, har nogen nogensinde sagt til dig, at... du har en tendens til at havne i dårlige situationer. Mig? Det tror jeg ikke. Slet ikke, tror jeg nok.